Hej alle sammen, og velkommen til en ny video på Let's Play. For jeg har jo uploadet tre videoer af den nye serie nu, men vi skal jo stadig fortsætte på Let's Play, så jeg tænkte, at i dag kunne vi fortsætte videre. Så ja, vi har jo brug for en masse jer stadigvæk, fordi ja, hvad der skete dengang under den store tab. Jeg har brug for nogle flere stacks. Nå. Men jeg skal i hvert fald også have noget kul, faktisk. Så jeg kunne gå ud og lede efter nogle miner og sådan noget. Det tænkte jeg kunne være en god idé. Og lede efter minerne. Men jeg har et spørgsmål til jer derude. Hvilken serie kan I bedst lide? Total Agri Battle Simulator eller Minecraft-serien? Jeg skal bruge en pickaxe. Det kan I bare skrive i kommentarerne. Fordi jeg skal jo gennemføre begge, før jeg stopper med nogle af dem. Jeg er ikke sådan en person, som starter på en serie, så jeg ikke har afsluttet dem. Men ja. Lad os komme igennem her, og så et stykke jern til. Goodie. Så skal vi have nogle sticks. Åh, det går under at se på det der. Havde jeg ikke sådan 8 stacks eller sådan noget? Jo. Åh, det gør ondt at se på det her. Det gør så ondt at se på. Det gør ondt at se på. Oh my gosh. Okay. Boom. Lad mig lede efter nogen miner, så hvis I husker det, så speeder jeg lige op, indtil jeg har fået nogle miner. Sammen. Som I kan se, så har jeg fundet en mine her, som vi så kan gå ned og mine i. Så dø, dig dumme zombie. Du skal dø, godt så. Der er ikke noget der. Så går jeg over den anden side. Men ja, I så jo lige det der speed up på det. Ja. Kul. Dø. Godt så. Hugge kullet, det er hvad jeg gør lige nu. Jeg hugger kul, for jeg skal bruge kul. Og jeg glæder mig virkelig til at få en masse jern. Hvis jeg får en masse jern, så kan jeg jo få noget smelt af det der. Så det glæder jeg mig virkelig til. Men ja. Lidt at se her. Sådan der, så har vi lidt mere kul. Og lad os komme ned her. Booyah. Dø.
Okay, gotcha. Dø. Du skal net op dø. Du skal net op dø. Net op dø skal du nu. Oh. Booyah. Okay, nu skal jeg have kol. Oh, der er jern. Haps. Jeg spiser det her. Og nu har jeg spist en masse. Og nu får jeg en masse jern. Oh yeah. En masse jern. Oh yeah. Lad os se her. Dø. Goodie. Bum og bum. mere end 2 stacks. Jeg fik meget. Okay, sådan der. Bum. Nu kan jeg også få en masse af det kul, som det hedder. Haps. Rips. Men forhåbentlig bliver det her min sidste mini-episode, inden at jeg får lavet min autosmelter. Forhåbentlig. For hvis jeg kan få lavet min autosmelter i næste episode, så kommer det hele til at gå meget hurtigere, også når jeg har minet og sådan noget. Og så kan jeg bare lige speede det op, fordi at det bliver smeltet så hurtigt. Så vil det hele bare blive meget nemmere. Ja. Nå. Hukke. Alt det her. Tut. Haps. Boom. Okay. Let's see for hugged in massy of this here. Okay, så får vi i hvert fald en masse kul. Fordi vi mangler jo hele tiden kul. Hele tiden kul. Så det er jo godt, at vi får en masse her. Sådan der. Ja. Hvis I har nogen sådan tilfældig spillet et eller andet, som I gerne vil se, så skal I bare skrive det i kommentarerne, og så kan det måske være den tredje serie, jeg starter på. Altså, når jeg er færdig med en af de her serier, så kan jeg starte på den og sådan noget. Hvad med? Men ja. Hug. Sådan der. Okay, lad os prøve at gå derhen og kigge. Og flikke ud! Okay. Du skal dø! Goodie. Og så er det hjernen, som til mig vil komme nu. Jeg har det sådan, at jeg kigger bag mig, og så kommer der en zombie. Okay. Flikke der en zombie. Okay, den har jeg forhåbentlig. Men det er da et rimelig stort område, det her. Okay, jern. Giv mig det her jern, for der zombie kommer. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er bange for en zombie, men det er jeg bare lige nu. I kan også skrive i kommentaren, hvor meget slik fik I til Halloween. Ja. Eller fik I overhovedet slik til Halloween? Holder I Halloween? Skriv det i kommentaren,
For det så ja, for det er spændende at se. Så ja. Hukke huk. Ja. Boom. Men ja. Lad os få hugget en masse af det her jern. Huk og huk og huk og huk. Jeg har lavet derovre. Jeg er faktisk lavet 45 lige nu. Så ja. Jeg er også lavet der. Og der er jern over alt jo. Det er godt. Det er godt, det er godt. Det er sgu godt, du. Med alt det jern. Nå, men det er dejligt, der er så meget jern at få. Men der er en meget vigtig mission, jeg lige har fundet ud af, jeg har. En meget, meget vigtig. Som jeg er nødt til at gøre. Ah, er jeg klar? Ah, det var sjovt. Okay, lad os se herovre. Der er mere jern. Der er også bare jern overalt, hva'? Jeg har allerede lidt over 47 stykker. Jeg har cirka 50 i alt lige nu. Vi har havde også 3 i inventoriet. Jeg så ikke noget af det her kul. Jeg skal i hvert fald lige have 2 stykker kul, jo. Åh, der er mere jern. Kan jeg lige lagt mærke til. Men jeg skal i hvert fald have 2 stykker kul. I hvert tilfælde. Bup, bup. Det er bare lige for en sikkerheds skyld. Hvis nu at... jeg gør bare lige det der, så er vi jo okay, men hvis nu for en sikkerheds skyld, hvis nu jeg kommer på en eller anden måde ned i det lag, hvor der er diamanter, så er vi sandt diamant. Og så kan jeg komme til at finde tilbage, for jeg kan bare se det på videoen. Eller hvis jeg dør, så kan jeg også se det. Men ja. 62, 63, 64, yay! Så har jeg 2 stak kul i hvert fald. Lidt mere, men omkring 2 stak kul. Boom. Okay, sådan der. Boop, og boop. Og flik, der er ikke noget. Hvad skal jeg gøre sådan der? Aha, så falder det ikke herover, vel? Nope. Design kan jeg godt bruge. Jeg kan faktisk godt bruge lava som design inde i min base. På den der måde. Med at use. Med at bruge, hvordan det fungerer. Ved at udnytte det. Okay, lad os se herovre. Er der noget godt her? Nej. Det er der absolut ikke. Ikke i nærheden af at være den eneste gode ting. Okay, jeg har forstået det. Normalt når jeg spiller single player, så plejer jeg faktisk at være meget heldig med diamanter. Men det er jo bare det ikke lige nu. Desværre. Desværre. Hvis jeg skal op. Uff. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh my! Okay, jeg tjekker lige hurtigt i videoen. Okay, alle sammen, så jeg har fundet vejen tilbage her. Lige før min items de spawnede, så nåede jeg tilbage heldigvis. Så det var godt. Jeg er 203 med vejen, så nu kan jeg faktisk lave det der igen. Som jeg skulle have lavet. Jeg kan gøre sådan her. Okay, så bare roligt alle sammen. Det hele går nok. Jeg mistede ikke nogen af mine ting, tror jeg ikke. Okay. Okay, så vi laver sådan der. Og så laver vi sådan her. Boom, boom, boom. Boom. Og boom. Godt. Lad os se, jeg kan ikke se. Jeg skal faktisk have et stykke. Sådan der. Lad os se her. Jeg kan ikke rigtig se noget.
Oh, frik! Sådan der, sådan der, sådan der. Bare roligt alle sammen. Det hele går smoothly. Det var skræmmende det der. Tænk hvis jeg ikke har fået min ting tilbage, der var så like... Men heldigvis kan I huske, da jeg gjorde det der, hvor at jeg sagde det der med at gemme koordinater, hvor jeg lige gjorde det med koordinater. Det hjalp mig rigtig meget, for dem kunne jeg bare følge til at komme direkte over Hover igen. Godt så. Ej, jeg har ikke nok til... Oh my gosh. Ej, øv. Nå. Lad os få noget mad, først og fremmest. Haps, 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 haps. Kul! Der er meget kul der lige lå på jorden, som jeg... Åh, frik. Det er derfor, jeg har et skjold, for at beskytte mig selv mod creepers og skeletter, men mit skjold ligger og stykker, så derfor døde jeg af en creeper, og jeg er rimelig lav på liv, på grund af at skeletterne der kan dræbe mig nu. Jeg hader stadig skeletter i Minecraft, de er de værste. lad os tage det. Boom, ja. Yeah. Med jern. Men vi burde nok snart komme op. Fordi at jeg ikke har noget skjold eller noget. Det vil nok være en god idé. Hvis jeg nu kan huske mig en op, vil det også være godt. Okay, lad os bare håbe. For jeg kan ikke huske, hvor jeg kom fra. Jeg kan bare huske, at jeg kom fra deroppe, og så kom jeg herned. Åh, her. Det var her, jeg kom fra. Ja. Det var her, jeg kom fra. Ja. Hej, ja. Goodies. Ups. Men ja, sådan der. Goodie. Så ville det jo være dejligt, så nu jeg kunne finde et eller andet. Jeg har en ben. Vil du have den, hund? Vil du have den morse? Åh, jeg fik den! Nu er det min morse. Jeg har en ny morse. Nu har jeg fire. Nu har jeg fire morser. Okay, nogen navngiv den. En eller anden skriv i kommentaren, hvad den skal hedde. Så jeg tager bare det første, jeg ser, hvor der står, at hun skal hedde det. Så tager jeg det som navn. Der er ting hernede. Der er i hvert fald en edderkop. Farvel, edderkop. hvad er det herovre? Boom. Ah. Høb. Okay, jern. 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63. Jeg mangler en til. Og vand. Sådan der. Uff. Okay. Lad os se her. Boom. Ja. Så kan det jo gå. Lad os komme den vej. Mere kål. Kål. Jeg plejer, altså, jeg miner tit kun kål, når jeg mangler det. Men så når jeg egentlig miner det, så miner jeg en masse af det. Fordi så behøver jeg ikke at mine hver eneste kål ting, jeg ser. Hvis jeg bare miner en masse på en gang hvert sådan, sjælhavstid, så der er jeg det. Okay, jeg har cirka lidt mere end 2,5 slag. Lad os se, hvad der er herovre. Boom. Der er lys. Uh-huh. Okay, der er jern. Nu har jeg mere end en stak jern. Woo! Det hjælper jo meget i forhold til super smelt herren. Så kan en stak jern hjælpe rigtig meget. Woo! Lad os se herovre. Oh freak. Ved du hvad, jeg kommer tilbage lige om lidt. Lige om lidt. Jeg skal bare lige hurtigt have noget. Jeg skal lige bruge min smarties lidt først. Nej! Hvad sker der? Hund, pas på! Du mister liv, hund!
Oh my gosh. Hvorfor angreb den vores... Come on. Nå. Skjold, skjold, der. Så det hjælper mig. Heal, heal, heal. Vil du gerne have det her? Her? Her, her? Ja, det vil du gerne, så. Så er det lidt mere liv, men du mangler stadig liv. Lad os få hugget lidt jern her. 9, 10, 11, 12, 14, 15. Okay, No, keep away, you stupid thing. Creeper. Oh man, I. Jeg får en masse jern, helt vildt meget jern, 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 Okay, ja, det skal nok. Jeg skal nok stoppe nu. Oh, frik! Og det var tæt på, at jeg var død der. Eller jeg mistede en masse liv der i hvert fald. Meget, meget tæt på. Men jeg nærmer mig så smart den der to stacks. Nærme er jeg meget tæt på, faktisk. Jeg er faktisk rigtig tæt på det. Jeg er faktisk sådan 4 mal, sådan noget. Eller 5 mal, men jeg. Der er ikke noget der. Lad os kigge hernede. Spis, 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 spis. Og spis, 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 spis. Oh, frik! Okay, så nu går zombien hen mod den og slår den, så nu er de efter hinanden. Sådan der, død. Lad os se. Vorse, kom her. Hvor er Vorsen? Vorse, er du hoppet hernede? Hvor er du? Åh, der er du. Åh! Tag det. Så nu har du en del liv. En masse liv igen. Bum, ja. Men jeg er ikke sikker endnu stadig, om vi slutter serien, når vi har fået alle achievements, eller om det bare er noget, jeg ikke kan finde på mere at lave, eller hvad det er. Her i Minecraft-serien. Ha. Haha. Okay. Ah. Oh! Haha! Smarties. Jeg brugte mine smarties. Boom. Okay, hvilket lag er jeg i lag? 43. 41. Jern. Hey, jeg har faktisk mere end 2 stiks jern. Woo! Det var den her episode, der hedder Min og Masse af Jern, hva'? Okay, men jeg miner i hvert fald en masse jern i den her episode også. Jeg tror faktisk, jeg har nok jern til, hvis jeg får smeltet det hele. Så i næste episode kan jeg lave en af de der super smelter også. Oh yeah. Mhm. Aha. Hvilket lag er jeg i?
Jeg er i lag 33. Okay. Oh, frick! Den der redning, dog! Nu er jeg anden. Men den... Okay, det må I give mig, den der redning. Det der... Jeg gik bare i panik, så... hver gang jeg falder ned, så... Jeg plejer altid at gå over på den her, og så bliver sådan... Sådan, så jeg ikke dør. Så jeg har jo bare vendt mig så meget til det, ved jeg nu, at... nogle gange så gør jeg det bare automatisk, uden at tænke over det, fordi det var... Ja. Og jeg kan huske på en af mine gamle verdener, ikke? Så var det, at jeg var nede i mine med alt med fuld diamond armor og enchanted, og diamond tools enchanted, ikke? Så faldt jeg ned i lava, ikke? Men jeg havde en masse, så like... Så før jeg døde, var sådan, like... Og hvis jeg falder i lava, så var jeg bare sådan... Så skal der jo ikke ned på grund af, jeg kan jo bare bruge min vand til at overleve. Så fandt jeg lava, ikke? Så placerede jeg med vand lige over lavaen, ikke? Så spredte jeg så ud, og der kom obsidian over mit hoved, og så døde jeg med alle mit diamond ting. Fordi jeg kom obsidian over mit hoved. Nå. 38. Guld. Guld. Gylden. Den er sgu gylden, den der. Den er gylden. Du. Den er gylden. Du. Den er gylden. Du. Jeg kan rigtig godt lide det, der sker. Bum. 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 Bum, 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 bum. ja. Bum. Uff, okay. Hukke løs, jeg hukker bare løs. Jeg er i lag 17 lige nu, så jeg er lige... Så, her faktisk er Diamond lag. Læg, her kan jeg godt spawne diamonds hernede. Jeg tror det herovre var det, at jeg kom fra. Jo. Goodie. Goodie, goodie, goodie. Lad os se herovre. Om der kunne være det diamonds. Emerald. Ja. Jeg er så langt. Jeg så det da ikke. Så like, men så er der bare så like moral. Ja. Altså, det er sjældent. Det er jo, tænker sig, sværere at få en diamond. Eller, det kommer lidt mere, men der er kun én par gange eller sådan noget. Men man kan nemt få emeralder nu, fordi man kan bare, fordi der er sådan noget høstacks, høballer og sådan noget. Ved siden af villagers, så kan man bare hugge det, så kan man sælge det til villagers farmer. Og så kan man få mange emeralder der bare, så ja. Emeralder nede i miner. Ikke det mest værdifulde lige nu. Nå. Der er guld der. Giv mig. Det var diamant! Diamant! Diamanter! Der er to diamanter! Jeg har fundet to diamanter! Der er tre! Der er fire! Der er fire diamanter! Jeg hugger bare guld og... Diamanter! Jeg har fundet fire diamanter. Oh my gosh. Der er fem! Der er seks diamanter! Jeg har fundet syv diamanter! 8 diamanter! Jeg har lige fundet 8 diamanter. Har jeg ikke? 1, 2, 3, 4. Jeg har fundet 8 diamanter. Oh my gosh. 8 diamanter. Let's go! Nu ved jeg, hvad den her episode skal hedde. Diamonds! Yes! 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 Tak, diamantguder. Yes! Jeg fandt diamanter. 8 diamanter. Woo! Booyah! Bum. Og bum. Oh yeah! Yes.
Diamonds, diamonds, diamonds. Diamonds, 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 diamonds. Diamonds, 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 diamonds. Woo! Oh yeah. Mm-hmm. I am the rich guy. Diamonds. Woo! Ah, rip. Rest in peace, Flower Moose. Sådan der. Boom. Chicka boom boom chicka boom boom chicka. Boop. Goodie. Goodie goodie good. Hey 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 zombie. Hey hey. Okay. Godt så. goodie. Så lad os få minet det her jern. 53 styk. Der er western, der er meget lava, men der er ikke... Det var faktisk lidt tæt på. Redstone. Der er rød sten her. Lad os se. Hvad der ellers er den her vej. Der er mere redstone. Jeg hørte skelet. Så der var jeg blevet skubbet ned i lavaen. Eller skubbet ned i lava. Det ville være det værste nu, at have 8 diamanter. Altså før, hvis jeg mistede mine ting, så ville jeg så like, jeg mistede alt mit jern. Men nu, så vil jeg miste diamanter, så er det så like, ja. Men der er jern her i hvert fald. Men jeg kan heller ikke se nogen diamanter her. Desværre. Men jeg er bare glad for at finde de der andre diamanter. Fordi at, ja. De gemte sig under noget guld. Så hvis jeg ikke huggede guld, så havde jeg ikke fået det. Så nu... Så nu er guld meget dejligt for mig, fordi at det var grunden til, at jeg fandt mine 8 diamanter. Det eneste diamant, jeg har haft for det her, det var i den der video, hvor den ikke optog det. Og der fandt jeg 3. Og den der video fandt jeg 8 diamanter. Og det er 3-6. Okay, jeg tænker, at jeg går op, når den der, hvor der står 4 stykker jern lige nu, står en stack, så tænker jeg, at jeg går op. Men der er lapis lazuli her. Det er faktisk meget godt. Der er noget lapis. Lapis. Boom. Goodie. Og whetstone. Boom. Og boom og boom. Goodie. Så får vi også en masse ressourcer her. Men jeg fortryder i hvert fald ikke, at jeg gik ned i den her mine. Oh, let's go. Og ja. Okay, jeg har nok til det. Jeg har nok til at kunne lave nok træ til at kunne lave et crafting table. Goodie. Bup. Det er mig! Holy moly! Okay. Jeg fandt diamanter igen. Jeg fandt lige 2 mere diamanter. Oh my god, så har jeg 10 diamanter i alt. Oh my god, jeg vil ikke 10 diamanter igen. Oh my gosh, oh gosh. Hvad er chancerne for det? Nu har jeg 10 diamanter. Oh my gosh. Det er fantastisk, det her. Det er jo absolut fantastisk. Absolut fantastisk. Lad os se her. Du er tilbage. Hvorfor lagde jeg i? Jeg er i lag 14, ja. Yes, jeg har fundet 10 diamanter i alt nu. Eller, jeg har fundet 10 diamanter hernede i den her cave nu. Tænk hvis jeg havde død, at jeg ikke havde taget mine koordinater, så havde jeg ikke fået nogen diamanter, jeg havde mistet mit jern, alle mine ressourcer. Det er fantastisk det her. Så der er ikke nogen diamanter der.
Jeg kan godt lige bruge det her kul, det her, ja, guld, mener jeg, faktisk. Boop. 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 Men altså, hvad er chancen for det her? Men hvad er chancen for, at jeg finder alle de diamanter? Altså, det er jo så lille. Og hvis jeg... Hvad er det der, debug? I løbet af vores chance, det har jeg ikke set før. Nå. Okay. Det er nok ikke noget. Emerald. Goodies. Og så fundet 3 emeralder. Vel nu var fedt, hvis man kunne lave emeralder af mig, hva? Det kan man ikke uden. Nå, uden mods i hvert fald. What's down? Her. Tak for det, what's down? Redstone. Redsten. Åh, oh, nej, vi skal redde sten. Nej. Uff. Boom. Chicka boom. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er bare sindssygt bange for at dø lige nu. Jeg gør lige sådan der for en sikkerheds skyld. Sådan der. Så hvis jeg nu dør nu. Hvis jeg nu dør nu, så ved jeg, hvor jeg kan finde tilbage hen. Hvordan jeg kan finde tilbage nemt. Skal jeg ikke bekymre mig lige så meget, men jeg bekymrer mig stadig, fordi det er ikke sikkert, jeg finder det igen. Det er bare som om hele tiden. Nu er det bare som om, at der hele tiden er et eller andet, der er noget, der har tænkt sig at komme og dræbe mig. Hver sekund, jeg er hernede i. Jeg er bare sådan, nå, men jeg skal nok op nu. Nu har jeg fået 10 diamantus. Diamantus. Okay, og så gør vi lige sådan her, okay? Okay. Sådan der. Så lidt mere sikkerhed i det mindste. Okay. Jeg er bare sindssygt bange for at miste alle mine ting nu. Den der cave sound. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg håber samtidig med, at jeg ikke håber, at jeg støder ind i en cave på vej op. Fordi hvis jeg gør, så er jeg nødt til min inden, og så har jeg chance for at få gode ting. Det er det, jeg håber. Men jeg håber det ikke, fordi altså, der er også større chance for, at jeg dør. Og jeg har 10 diamanter på mig. Altså. Men det er dejligt at få mine diamonds. Haha. Min ej, diamonds. Dårlig. Jeg frier. Dum. Nå, men jeg kommer i hvert fald op her. Hvilket lag er I nu? 57, jeg burde nærme mig op. Jeg burde nærme mig toppen. Bum, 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 bum. Bum. Det regner jeg i hvert fald med. Altså, jeg kan ikke se toppen endnu. Toppen af det her. Måske jeg også ned under et bjerg. Det ville være lidt rip. Men det ville da godt, hvis jeg minede op og sendte jer i min base. Eller sådan noget, fordi er det jo oppe på et bjerg. Nej, det tror jeg ikke. Men jeg har nok til et til crafting. Table. Og så lige med en til oven. Lige med et stykke kul her i. Lige med 3 stykke jern her i. Lige med en ny pickaxe. Lige med at komme op. Haha. Hvad færdiggør først? Mig, der smadrer den her, eller ovnen, der smelter færdig? Let os se. Jeg smadrer den der. Okay. Brum. Kom så. Ja. Ej. Oh my gosh! Jeg prøver at se, at jeg kan smadre den her.
Så ja. Hvordan har I det så med, at jeg har fået det diamant, der er... Hvad synes I, jeg skal bruge dem på? Bare skriv det i kommentaren, så kan vi se. Så kan jeg få nogle idéer til, hvad jeg skal bruge mine diamanter på. Ej, mens jeg smider den der sådan der. Boom, chica, boom. Så gør vi sådan her. Netop. Og så er det, at vi finder de der toppen. Okay. Lad mig nu bare finde den top. Svært kan det være, du. Og lad mig se toppen. Lad mig se toppen nu. Okay, jeg er lag 77. Endelig er jeg på toppen. Forhåbentlig det i dag. Nej, det er ikke helt dag i hvert fald. Jeg ved ikke, om det vil blive nat. Okay, så jeg spiller lige hurtigt frem, til at jeg er ved min base. Okay, så altså, jeg har set, min base er herovre, kan jeg se. Jeps. I næste episode regner jeg med at lave autosmelter rende. Uff. Åh ja. Åh, det føles dejligt, at det er i sikkerhed. Det føles dejligt. Det føles så dejligt. lad os tage... Halver den der. Bum bum. Så tager vi sådan her. Og den får du. Så tager vi den her. Det får du. Den her får du. Ja. Okay. Sådan der. Og sådan der. Sådan der. Og så sådan der. Og så sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Ja, og du får så den der, og så får du den her, fordi jeg kan bare ikke lige give sådan der, og så sætter jeg den her til næste episode. Og så ind med stenene her. Ja, hvor er min nye hund hen? Den døde ikke, vel? Nej, hvor er min hund? Jeg kan ikke se min nye hund nogen steder. Den er sikkert et sted. Den er sikkert et sted. Bum. Jamen det og det. Nej, lad. Der. Tre. Bum bum. Og så. Buja. okay, så lad os afslutte. Så ja, hop ind i det video, så må I meget smidt like, subscribe, altid mange til tilbage, og vi ses hele tusser. Og husk at navngive de her hunde i kommentarerne. Vi ses hele tusser.